Alt det, som jeg foretager mig, som jeg vil prioritere, det skal selvfølgelig give mening for mig. Det siger sig selv. Og så vil jeg også sige, at det skal være på frivillig basis. Det skal komme fra hjertet. Og det er også, fordi jeg går med ind for dannelse for unge mennesker. Altså, hvor man kan være kreativ, og man selv kan vælge, hvad man har lyst til at gå op i. Og, altså, i stedet for, at det handler om uddannelse. Jeg vil her gå hen for bare dannelse, en uddannelse. Og så kan det godt være, at folk siger, jamen, du skal have en rigtig uddannelse osv. Prøv at høre, jeg har en studentereksamen. Jo, prøv at høre, vi skal nok finde ud af det. Altså, først og fremmest skal vi lige have reddet vores land først, ikke også? Nu er vi i en spirituel krig, og jeg tror ikke, at menneskeheden skal laves om til robotter eller være og leve under sådan et system, hvor vi altså skal gå rundt med maske og holde afstand resten af vores liv, eller være, eller blive spadet inde et andet sted, hvis ikke vi makker ret. Altså, det ønsker jeg virkelig ikke. Det her nede her, det tror jeg, det er stationen. Hernede, der kan I se banegården, Næstved Banegård. Så, og den hedder Jernbanegade, den her, åbenbart. Men nej, så uddannelse, det kigger jeg altså ikke på lige for tiden. Og jeg ved godt, mange i min familie, de spørger mig tit om, Andreas, har du nu fundet uddannelse? Har du undersøgt det her? Der er tidsfristen den 15. marts. Kom nu i gangen. Men jeg tager det helt afstappet nu her. Jeg læner mig helt tilbage, fordi jeg har selv undersøgt en del. Men for tiden undersøger jeg bare altså ikke mere. Og det gør jeg ikke, fordi det ikke giver mening for mig. Altså. Og så kan I huske, hvis jeg går tilbage til min video fra da, hvad hedder sådan noget, fra april måned der, da vi var på tursdag, jeg var på bustur med frihedskampen der, tilbage i april måned. I kan sagtens finde den derinde, ellers skal jeg nok linke til den i beskrivelsesboksen. Der fortæller jeg om det hele, da det gik galt dengang for mig, og da jeg lærte mig selv at kende og blev mere bevidst om mig selv og så videre som ung mand. Altså, hvorfor skal jeg overhovedet tjene systemet? Hvorfor skal jeg overhovedet blive oplært i noget, som egentlig er deres sammentrukturet viden? Altså, jeg mener, jeg føler faktisk, at staten producerer. Staten skaber jo en form for folk, der kan arbejde for sig. Altså, mænd og damer, som kan. Jeg ved godt, hvad jeg mener. Staten producerer altså lydhøre borgere, altså, hvor det ikke er tilladt uden for de fakulteter ind og sælge spørgsmål. Altså. Og så synes jeg, at det ikke det skal være. Altså. Det er også, at vi skal af med pengesystemet. Vi skal afvikle pengesystemet. Vi skal simpelthen sørge for at komme af med fattigdom. Og så skal vi simpelthen sørge for på en fair måde at skabe mere lighed. Og nej, det skal ikke lyde socialistisk, men det, man kan godt skabe lighed og lige muligheder for alle. Altså reelt lige muligheder for alle, i stedet for at holde folk i fattigdom. Holde folk med, altså i forhold til social klasse, i forhold til at holde folk i en anden forestilling om at være minoritet, uden at kunne have lige så meget eksistensberettigelse som andre. Det synes jeg er forkert. Altså, vi skal alle sammen have lov til at være her, uanset hvilken farve vi har, eller religion vi har, eller hvem vi holder af, eller hvad vi prioriterer. Altså, så længe vi ikke er nogen svin over for andre. Altså, vi er medmenneskelige også, og ellers passer os selv, altså, og kan gøre noget for hinanden og for os selv. Altså, det vil jeg sige, det er da helt væsentligt i hvert fald. Det er da noget, jeg vil sige, en af de grundlæggende værdier selvfølgelig. Og jeg har altså altid kendt mine værdier, og jeg har altid været min autentiske jeg. Og måske er det også derfor, at jeg altid har taget min sociale tæsk, altså netop måske altid været lidt det sorte får, eller hvad kan man sige, på tværs. Også i skolen, altså. Ikke så meget måske været den rebel eller provokerende. Jeg har ikke været så højt råbende som andre, men jeg har været meget, gjort tingene på min egen måde, sagt tingene på min egen måde, og prioriteret nogle ting på min egen måde, hvor de andre har fuldt med flokken og strømmen, ikke? Sådan har jeg bare aldrig været, og det kommer heller ikke til. Jeg bibeholder mit autentiske eje, som den her Andreas er. Jeg kunne her kan man købe tyrkiske vandpiber. Ej, hvor sjovt. Nå, men det her er sådan Næstved god. Jeg synes ikke, byen er særlig stor i selv. Det kan godt være, at jeg kun har set downtown Næstved. Men I kan se, hvad hedder den her gade hernede? Ramshavet gaden her. I kan se, hvor små gaderne er. Er altså ikke særlig store, vel? Nå, der er ikke noget lyskryds her, så man skal bare gå rundt, når der ikke er nogen biler. Jeg skal bare lige se, hvorfor her.
Mit spørgsmål lyder egentlig på i dag, helt klart og tydeligt, er det skæbnen, er det moder jords, universets egentlig ønske, at vi skal være sådan nå i mål med det, vi ønsker og brænder for at finde vores livsskæbne, livsmission, om vi vil. Altså, eller skal vi fremme lidt blinde? Altså, skal vi blive med at se på det, der er, altså, det der halvfyldt, det bærer der halvfyldt, så for det der eller halvt tomt, så for det der halvfyldt. Altså, fordi jeg godt tænker, at man fokuserer på nogle ting, men overser noget. Altså, hvad er det, der bliver forventet af mig? Hvad er nogle potentialer, jeg har? Er nogle nye skills, jeg kan, altså evner, jeg kan gøre brug af? Altså, så videre. Altså, det synes jeg, det er interessant at stille det her spørgsmål her, fordi jeg synes, det er ret afgørende selvfølgelig, at jeg får bugt med det, som jeg føler, der er en hemmesko, altså det, der er en forhindring for mig for det gode liv, altså ja. Og fordi det, der undrer mig meget, det er det med, hvorfor det for nogen af os, hvorfor skal man nærmest risikere livet, altså hvorfor skal man sætte livet på spil nærmest, eller komme så langt derud, altså blive så psykisk presset til det yderste, altså for at opnå basalt, lige lidt smule lykke og basale behov, altså en ting er, at man skal ikke tage glæden og de gode tider for givet, bestemt nej, men altså man kan godt undre sig lidt, altså bestemt godt undre sig meget, altså, og man synes heller ikke, at jeg skal være tilfreds med bare at man nøjes med, det kommer man aldrig til, det kommer man simpelthen ikke til, og jeg kan godt tordne endnu mere mod det her, men det vil jeg vælge at gøre i en anden video, måske se den blide side af mig i dag, men det kan godt være, at jeg endnu mindre viser mig fra flinke siden. Altså, good boy, gone bad, det er det, jeg plejer at sige. Ja, den er forsigtig pleaser. Den er meget, meget forsigtig dreng, som ikke har følt mig fuldkommen, og som ikke har følt, at jeg havde lige så meget ret til at være der som alle andre. Nu retter jeg brystet og siger, at jeg har lige så meget ret til at være der som alle andre. Og hvis alle andre mener noget, så så fuck dem altså, så går jeg væk. Ej, selvfølgelig skal det ikke være sådan, men altså, jeg siger bare, både ved skæbnen, virkeligheden, ved skæbnen både ønskede mig, at det ikke må gå mig godt, men det må heller ikke gå mig dårligt, så ville man skulle da for enhver pris ønske, at man blev tilindegjort, eller man i hvert fald kunne få fred, og, men nej, det er i hvert fald, nu er vi kommet ind til en ny tid, nu er det new age, det vi er kommet til, og tingene ser også bedre ud nu her, end hvad det har gjort førhen. Jeg håber i hvert fald, at jeg kan få noget ny klarhed, og hvor også at jeg kan møde nye mennesker, ny inspiration, få ny viden og nye spor at gå efter, nye tracks, altså det er rigtig vigtigt, også helt bestemt. Så jeg vil bare lige vise en smukke have herovre på den anden side. Jeg har altså også en fornemmelse af, at jeg inden længe, altså i denne sommer her, vil træffe en ung og sympatisk mand, som jævnaldrende, som hvor det i hvert fald vil være noget chemistry, altså, hvor jeg i hvert fald også vil møde en, der er, som også giver rigtig meget sig selv, og som er meget ærlig og oprigtig, altså. En, man kan regne med, og en, man kan satse på, altså, som kan skabe rigtig meget, rigtig god værdi for en, og som også kan give rigtig meget kærlighed, og som også er sjov, og har lidt god humor i hvert fald, det vil være dejligt, som er eventyrlysten, som tager initiativet også, altså, et ligeværdigt forhold. Det er det, et solidt, godt forhold. Det har jeg en fornemmelse af. Jeg kan ikke vide det, men jeg har en klar fornemmelse af, at det godt kunne være på vej. Helt sikkert. Det er bestemt godt at kende sit eget værd og sin selvrespekt, men derfor så håber jeg også, at andre kan se min styrke og min kvalitet. Helt bestemt. Altså, det kan jeg i hvert fald selv. Altså, jeg er jo den her flotte unge mand, som bare venter på good opportunities.